Hej Christina. Hej Cecilie. Christina, vil du ikke fortælle lidt om, hvad du søgte hjælp til i sin tid? Jo, det kan du tro. Jamen, jeg tror, det var 2020. Jeg var 38 år og vågnede pludselig en morgen med tinnitus og tænkte, hvad er den nu af? Jeg følte mig faktisk ikke stresset, men jeg tænkte, jeg måtte nok hellere smide en stresssygemelding. Forinden havde jeg så oplevet altså kløende, tørre ører, min næse stoppede til. Jeg havde nok, hvis du spørger min kæreste i hvert fald, PMS 14 dage om måneden. Ja, og så i forhold til PMS-delen, så var der også det her, sådan lige snærten af, at det nærmede sig sådan lidt, man blev lidt smådeprimeret, eller jeg blev lidt smådeprimeret her et par uger om måneden, og jeg oplevede, det kom sådan igen faktisk hver gang, dag 16-17 stykker, og så var det sådan on and off frem mod menstruation. Men jeg havde ikke som sådan tænkt, det havde noget med hormonerne at gøre. Så læste jeg rent tilfældigt en artikel med en kvinde, der var 36 år, som havde noget af det samme. Jeg tænkte, det er også lige godt satans. Kan det virkelig have noget at gøre med hormonerne allerede nu? Og så tog jeg fat i dig. Tænkte, det var jeg da nødt til at undersøge nærmere. Og så fik du foretaget en hormontest, og det var ret tydeligt, at der var nogle ubalancer, som også afspejlede nogle af de symptomer, som du havde, blandt andet det her med kraftig PMS, og også det her med tinnitusen kan nogle gange også være sådan lidt et tegn på, at der kan være lidt mangel på et hormon. Og så gik du jo i gang med at genoprette hormonbalancen. Og hvad oplevede du så? Altså for det første så oplevede jeg fik, i mit tilfælde fik jeg noget østriol, og jeg fik noget progesteron. Og jeg har aldrig i mit liv sovet så godt, som jeg gør nu. Og det tænker jeg helt klart også er progesteronens skyld. Den, hvad kan man kalde det? Jeg oplevede lidt som sådan en pude. Sådan, nu er der ro igen. Både i forhold til, at tankerne kunne slappe af, falder i søvn, sådan der. Og sådan, bare sådan en rolig, dejlig, behagelig følelse indeni. Og østriol, altså jeg har ikke stoppet næse mere, og jeg klør enormt sjældent i ørerne. Og mine øjne er heller ikke, jeg bruger kontaktlinser, de er heller ikke tørre. Jeg har også haft et par gange, hvor jeg skulle op og tisse nogle gange om natten. Det gør jeg faktisk heller ikke mere. Nej. Kun hvis jeg drikker meget, meget vand, og det har jo ikke noget med det at gøre. Så primært, så det er bare sådan en god, behagelig balance i det hele. Selvfølgelig er det udsving, det vil der nok altid være. Men sådan overordnet set, så var det det, jeg oplevede. Ja, wow. Og hvad med i forhold til PMS, fortalte du også om, at du lider af? Kunne du mærke men det er lidt den her, det er lidt den her pude, altså den her, okay. Ikke? Sådan lidt manjana, okay, vi tager det i morgen, vi behøver ikke stresse så meget over det, og det her med også bare at kunne sove godt, hjælper jo også på alt, også stresstærskel, ikke? Så det er sådan lidt en modvirkning til noget af alt det der kan gå meget stærkt en gang imellem. Så helt klart meget mindre PMS, det er virkelig begrænset til noget, der er meget normalt nu, vil jeg sige. Eller måske endda endnu bedre end normalt. Var det dejligt at høre. Og havde du nogle bekymringer i forhold til det her med hormontilskud? Der er jo mange, når de bare hører ordet hormon, og så tænker de, det er noget, der må være farligt. Jeg tænkte, jeg var nået til det sted, hvor at jeg var nødt til at tage skeen lidt i egen hånd, fordi jeg blev ikke rigtig hørt ved lægen. Jo, jeg havde faktisk en lille smule kraftig blødning også på et tidspunkt, og spurgte lægen, og der fik jeg at vide, at jeg kunne få en hormonspiral. Og det har jeg prøvet før, og jeg blev faktisk meget, meget smådeprimeret af det. Så den fik jeg ret hurtigt pillet ud igen. Jeg kunne simpelthen mærke, hvor meget den påvirkede mit humør. Så jeg var slet ikke der, hvor jeg ville gå den retning overhovedet. Og jeg synes også, jeg levede rimelig balanceret. Altså, jeg er vant til at leve sundt, træne, yoga, meditation, alle de her ting. Så jeg synes ikke rigtig, jeg kunne gøre så meget mere lige der. Så for mig, så var det bare at springe ud i det. Og jeg havde ikke de helt store bekymringer i forhold til den del, fordi at jeg jo kunne læse, at den her form for hormonterapi er veldokumenteret og brugt i mange andre lande end Danmark også. Så jeg følte mig egentlig, jeg synes, det gav god mening, den måde tingene var sammensat på. Bekymring. Da jeg så fik testen, så var min bekymring faktisk, eller min tanke var faktisk, hold da op, og var det godt, at jeg tog fat i dig, fordi jeg havde faktisk ret meget østradiol, og så manglede jeg rigtig meget progesteron. Så i forhold til den her østrogenkræft-ting, så er jeg rigtig, rigtig glad for, at jeg får noget af det, som kan være en lille modvægt til det her østrogen i hvert fald.
Ja, lige præcis. Fordi når vi nu snakker om det her med østrogener, der er ikke kun ét østrogen, der er flere østrogener. Og østradiol, som du nævnte, som du lå lidt højt i, er det, vi kalder det er et potent østrogen, som kan være med til at give celledelinger. Det er super godt, når man skal lave et lille foster, et lille barn, der skal mange celledelinger til. Men det er ikke så godt, hvis der ikke skal et barn til, og det giver cyster og fibromer, og ja, i værste tilfælde hormonfølsomme kræfttyper. Men når vi taler i forhold til det her med PMS og søvnbesvær og humørsvingninger, så kan det også være fordi, at der simpelthen er lidt for meget østradiol i forhold til progesteron. Og progesteron er det her hormon, der skal stige ved en ægløsning. Og er lidt det her, det er både et beskytterhormon i forhold til østradiolen, så den skal dæmme sig, men det er også lidt det her feel-good-hormon, som netop hjælper med, at vi får mindre PMS, og vi sover bedre om natten, og humøret er bedre, og så videre, og så videre. Præcis. Og så var der også det her med østriol, som er et andet østrogen, og det er et svagt østrogen. Det kan ikke give celledelinger, og det fås faktisk i håndkøb på apoteket i Danmark. Og så man kan sige, når vi taler det her med hormontilskud, så progesteron, et beskytterhormon, og østriol er et svagt østrogen, så det er noget helt andet, end når vi taler østrogenbehandling i overgangsalderen, når vi går til lægen, for det vil altid være østradiol, der bliver udskrevet der, og det er der, vi ser en masse i medierne omkring hormonfølsomme kræfttyper, der er risiko for det, osv. osv. Så fantastisk, Christina. Og jeg ved jo, at du anbefaler det her til andre kvinder også. Hvorfor gør du det? Det er fordi, jeg synes, der er så mange, der døjer med ubalancer, som kan være rettet imod det her. Så jeg synes jo på en eller anden måde, det gode budskab, det skal deles, at der er faktisk noget at gøre. Og det kan jo være alt. Altså jeg har henvist veninder med alt lige fra overgangsalder til akne, til angst, til mange ting. PMS. men i hvert fald, at man får taget noget ansvar for sin egen sundhed og sin egen livskvalitet. Fordi det er ikke sjovt som kvinde at være i en perimenopause eller den tid efter også. Så, og så synes jeg jo, det er trygt det her med, at den her form for behandling også er vel afprøvet og dokumenteret i rigtig mange andre lande end Danmark, desværre. Men det håber jeg jo i hvert fald, at det bliver. Så. Ja, det er sikker på, at det gør, for der er også en meget større bevidsthed og efterspørgsel i forhold til kvinder, når vi i dag oplever, at i forhold til hormonelle ubalancer, at der er et valg. Der er ikke kun det valg, der er, når vi går til lægen, og vil ofte få tilbudt for eksempel en hormonspiral, hvis vi har PMS. Og hormonspiralen er jo kunstige hormoner, som går ind og blokerer for ens egne hormoner, og lægger ligesom en dæmper på. Og det kan jo være godt for nogen, og for andre, der giver det bare, du fortalte om, at du blev lidt mere trist af det, og så videre. Og det er jo noget af det, der kan være en risiko ved at bruge hormonelle præventionsformer. Og når vi i stedet for taler bioidentiske hormoner, som progesteron og østriol, så handler det jo om, at det er hormoner, der er fuldstændig identiske med de hormoner, vi har i kroppen. Så vi går ind og arbejder med at skabe balance, frem for at lægge et låg på og blokere, som når vi taler for eksempel hormonspiral. Så det er jo det er to forskellige måder at arbejde med at komme ovenpå igen og få det godt. Men hvor er det bare dejligt at høre, Christina, og jeg vil jo bare ønske dig alt godt fremover. Jeg glæder mig til at se dig igen, for jeg ved, at du plejer at få taget en årlig hormontest hos mig. Og det vil jeg egentlig også godt lige høre. Hvorfor gør du egentlig det? Det gør jeg, fordi jeg synes, det er rigtig, rigtig rart at se, om jeg stadigvæk er på rette vej. Fordi en hormontest er jo et øjebliksbillede, og jeg bliver ældre, og jeg kan også blive udsat for nye ting i mine omgivelser, der også kan påvirke, hvordan jeg har det. Så det her med ligesom at kunne se, okay, optager jeg de hormoner, jeg får, er der nogle ting, jeg skal justere på, enten på kosttilskud, eller kost, eller hormontilskud, eller ser det egentlig fint ud. Jeg synes bare, det er enormt trygt, fordi det er jo for lidt og for meget, kan jo begge ting være sådan lidt halvskidt. Ja. Så det er balancen igen. Ja, så det er lidt det her årlige sundheds- og hormontjek, du får, ikke? Hvor vi lige ser på, er der noget, der skal justeres på. Og det kan jo også godt nogle gange lyde lidt som sådan et quick fix, og det ved du jo også om nogen om anden, at det er det ikke. Vi arbejder jo ikke kun med hormontilskud, men det handler også om vitaminer og mineraler, og tage sig af det her, hvis der er et for højt stressniveau. Ikke? Der er mange ting, der ligesom skal fokuseres på. Så det, Og så
kan jeg godt lige anbefale dig, fordi jeg synes, du er fantastisk god til det, du laver, og du har mig med på rejsen. Du er på ingen måde fanatisk. Du er rigtig god til at finde ind til den der, hvad er det lige præcis for dig, der virker. Og det ved jeg, det har du også været for de andre, jeg har henvist til dig. Så er du på en god måde også super nørd, så du ved rigtig, rigtig meget omkring det, du laver. Skulle der være et eller andet, som du lige har brug for at undersøge nærmere, så vender du stærkt tilbage med en ny plan. Så jeg synes, du er rigtig, rigtig god til at tage mig i hånden og få mig til at føle tryghed. Så. Tak, Christina. Det gør mig bare rigtig, rigtig glad at høre. Og tak, fordi du delte din historie. Og tak. vi tales ved. Det gør vi i hvert fald. Det er godt. Hej.